Nu skal du høre om jobplanetens fire trin. Trin 1. Lommepengejobs. De unge ansættes til at udføre små opgaver, fortrinsvist i boligområder, i samarbejde med ejendomskontorer. Det kan både være alene eller i mindre teams. Trin 2. Offentlige fritidsjob. De unge ansættes hos samarbejdspartnere i kommunen, for eksempel i daginstitutioner og på plejehjem. Ansættelsesstedet er ansvarlig for, at en medarbejder er til stede, mens den unge udfører opgaverne. Trin 3. Fritidsjob i private virksomheder. Målgruppen for denne type fritidsjob er unge i alderen 15-18 år, der har færdiggjort 9. klasse og derfor er parate til at indgå på det private arbejdsmarked. De unge i trin 3 er klædt på til at varetage arbejdsopgaver ude i det private erhvervsliv. Trin 4. Praktikker og lærepladser til de unge. Jobplaneten støtter løbende de unge, der søger praktik og læreplads som en del af deres uddannelsesplan.